ser vi direkte billeder fra sengen i Dok 5000 ved Odense Havn, hvor partifællerne venter på, at den politiske leder Uffe Elbæk går på talerstolen kl. 14. Landsmødet finder sted samtidig med, at partiet mister medlemmer, og samtidig med, at netop Uffe Elbæk planlægger at trække sig i løbet af den næste valgperiode. Og her i studiet til at følge det her landsmøde har jeg jer to med. Hans Engel, du er politisk kommentator her på TV2 News, og så har vi dig med, Emil Husted. Du er adjunkt på CBS og har blandt andet lavet en PhD-afhandling om Alternativet. Lad mig starte med dig. Vi er inde på det her med, når jeg får nævnt her før i hvert fald, at de står med nogle udfordringer i forhold til medlemstallet lige nu. Ja. Vi har også hørt Nordqvist være ude og tale om nogle af de her skandaler, der har ramt partiet i efteråret. Er det noget, man kan forvente Uffe Elbæk vil adressere her om 10 minutter til? Ja, det tror jeg helt sikkert. Det har han jo også gjort i nogle af de interviews, der har været op til. Og jeg læste blandt andet her for lidt siden, som handler om det her med, at han synes, det er nogle møgssager, og han tænkte egentlig, at Gud ramte det hele sammen om ørerne på os. Så jeg tror, han kommer til at adressere det også, og ikke mindst fordi, at medlemmerne helt sikkert også kommer til at forvente det. Hans Engel, er du enig i den vurdering? Det er jeg, men altså, jeg tror ikke, at det der med medlemsudviklingen spiller helt så stor en rolle. Jeg synes faktisk, det er værre for partiet, det der vigende. Vigende meningsmålingstallet, altså det, at de går ganske markant tilbage i meningsmålingerne, og det, at de stort set ikke har nogen politisk indflydelse. Altså det rammer dem i virkeligheden hårdere. Altså et parti, der i løbet af så kort tid får så mange tusind medlemmer, kan godt tåle at tabe 1000 eller 1500, det er næsten forudsigeligt. Altså det andet der med manglende indflydelse, det er, at de for eksempel får en borgmesterpost i København, men vælger fritids- og kulturministerposten, der er stort set, jeg vil ikke sige, det er spild af tid, men det er i hvert fald ikke nogen central post, hvor de kunne have fået beskæftigelsesministerposten. Det er jo også et politisk selvmål af de helt store. Så det er i virkeligheden meget mere sådan nogle ting, jeg tror, der rammer dem end lige nødvendigvis de par skandalesager, der har været, og en vis tilbagegang i medlemstallet. Så virkeligheden har lidt ramt dem? Er det det, der er din forklaring på, at de står der, hvor de gør det? Jamen, altså Alternativet er i en meget vanskelig situation, fordi på den ene side, så er der en forventning om, at de skal være alternativ. Altså, de skal ikke lade være politikere ligesom alle de andre. De skal have noget at byde på, og de skal være spændende og interessante osv. Og når de så er det, hvad de jo er indimellem, også det oplæg, der nu Uffe Elbæk præsenterer her, når de så er alternative, så sidder vi jo alle sammen og siger, jamen, I har jo ingen politisk indflydelse, I kan jo ikke politik ligesom de andre, hvor er I henne i skatteforhandlingerne, hvad mener I om NATO's missilforsvar osv. osv. Ikke? Altså, det, de bliver fanget af at være sådan mellem lus mellem to negle. På den ene side, de skal være meget specielle og helt anderledes, og på den anden side, når de er det, så bliver de også straffet for det. Så det tror jeg er, det er den udfordring, de så skal prøve at slås med, og vi formentlig også vil gøre i dag. Og det er så noget, man kan bruge et landsmøde til i mit sted, og finde ud af, hvordan skal den balance være. Hvad er din vurdering, altså hvis man kan lave sådan en opdeling, der hedder, hvor ser man sig selv som alternativet indenfra? Altså, ser man, at man er blevet for christianborgsk, eller ser man, at man skal have mere fokus på at være det der frirum og den der nye politiske kultur? Jamen, som jeg læser det her manifest, som Elbæk har skrevet, jamen, så tænker jeg, at analysen fra Elbæks side her er, at man simpelthen ikke har været ambitiøs nok, eller alternativ nok, hvis man skal sige det sådan, i sine politiske ambitioner. Ikke? Så der ligger helt klart en anerkendelse af, at man måske er blevet en lille smule for mainstream, går en lille smule for meget med på den gængse tone i Christiansborg, og derfor er de forslag, som er inkluderet i manifestet, også ret ambitiøse og vidtrækkende, og i øvrigt, hvad skal man sige, ikke finansieret i den forstand, at man ligesom ikke vil gå med på en realpolitisk agenda om, at alting skal kunne finansieres. Det er et visionsforslag, ikke? Så der er en ambition om ligesom at slå op i banen og sige, okay, lad os lige drømme lidt igen, frem for at blive kvalt i realpolitik. Nå, er der opbakning til det? For en ting er vel, hvad Uffe Elbæk kommer med af idéer, men noget andet er, om der er opbakning til det internt. Ja, det tror jeg, til en vis udstrækning i hvert fald. Jeg tror, at mange har savnet de store drømme og det her alternativ med stort A frem for de små rent politiske ændringer på den lille bane. Når det så er sagt, så tænker jeg, at man i det her manifest en lille smule overser, at noget af det problem, som Alternativet står med, måske også kan være et organisatorisk problem, der handler om, at man blev funderet på, at ville lave bottom-up-politik, slow-politics, der blev udviklet af medlemmer og i øvrigt ikke medlemmer, og lige så langsomt ligesom rodfæstede sig. Så det, i den optik kan man sige, det, at så er der måske ikke nødvendigvis brug for, at den politiske leder går ud med 38 nye forslag. Fordi hvis der er noget, man ikke mangler i Alternativet, så er det flere forslag i virkeligheden. Men hvordan er det, altså vi har hørt Mads Frymand, som dækker det her landsmøde, tale om, at der er en kritik af, at der er for meget topstyring i partiet. Men det er vel i virkeligheden hensigtsmæssigt i forhold til det, du siger omkring at få en klar linje og måske
tale til vælgerne? Ja, jeg tror, det har været, altså det er en blanding af, at der ikke er nogen styring og så topstyring, ikke? Altså det er jo ikke et parti som de andre, hvor du har en folketingsgruppe, der sådan fungerer helt på den normale måde. Det gør de simpelthen ikke. De er alternative også i deres ledelsesstruktur. Og man kan sige, at det der mystiske forhold, at pludselig bliver gruppeformanden og den politiske ordfører skiftet ud sådan midt i det hele, der er vi jo også over i, at det handler også om profiler. Altså et af alternativets problemer er jo, udover Uffe Elbæk, så har det jo i høj grad været Rasmus Nordqvist og Josefine Fock, som har været de to, der har tegnet partiet fra starten. Så skifter man ud, så får man en ny ledelse. De andre ryger i baggrunden. Nordqvist stiller op til EU-valget, og Uffe han meddeler selv, at i den kommende valgperiode går han af som partiets guru. Og det vil sige, så er man altså også midt i den krise. Og det er klart, sådan nogle ting skaber problemer, for det er jo ikke noget helt lille parti, altså hverken Christiansborg eller medlemsmæssigt, så det skaber nogle problemer. Men der siger Nordqvist, fordi det blev han spurgt om tidligere i dag her på News, han siger, jamen det er slet ikke vigtigt, hvem ansigtet er på partiet, det er politikken, der er vigtig, men det er vel svært at lave politik uden at vide, hvem det er, man skal sætte sin stemme. Ja, men det må jeg så sige, det er jo fordi, man har fra starten ligesom har valgt den der linje, der er overhovedet ingen problemer hos os, det er alt sammen er gået stille og roligt og hyggeligt, og vi er gode kollegaer og så videre. Det, han ved jo godt, at det ikke passer, og Rasmus Nordqvist ved om nogen, at det ikke passer. Altså, det handler også i høj grad om der er nogen, der kan tegne partiet i offentligheden. Og for eksempel en af de ting, som jo kendetegner alternativet, er, at de er enormt dårlige til ofte at tegne deres ting. Altså, prøv at lægge mærke til, hvor lidt de er på i forhold til den daglige politiske dagsorden på Christiansborg. Altså, de bliver meget ofte slet ikke citeret, de kommer ikke med nogen udtalelser, de kommer meget sent. Hvis man beder dem om at få kommentarer til noget, så får man en doktordisputats i stedet for en pressemeddelelse osv. Altså, præcis på den måde er det et parti, der arbejder på en anden måde, og det er der, de har nogle problemer. Og det men det kan vel også være helt bevidst, det kan vel være hele ideen med at få skabe en ny... Jo, men det tror jeg ikke. Altså, hvis du taler med den nuværende ledelse, så er det i høj grad mit indtryk, at de vil gerne spille en rolle. De vil gerne tage sig alvorligt, når de sidder til forhandlinger med Mette Frederiksen, og med så at sige, der kan tegne sig et muligt regeringsalternativ. Ikke fordi de går efter at komme i regering, det er jeg bestemt ikke indtryk af. Men alternativet vil også have indflydelse, hvis der kommer et regeringsskift og et nyt rødt samarbejde omkring en Mette Frederiksen-regering. Og det forudsætter jo også, at man arbejder og lægger ting frem, som kan bruges, som er anvendelige i den sammenhæng. Der er et af problemerne jo med det manifest, der er lagt frem i dag, at du har altså 26 sider, tror jeg, det er på, og der er ikke et tal i det. Altså, eksempelvis at man fremlægger et forslag om, at vi alle sammen hver 10 år, så skal vi have et år, hvor vi kan få lov til at gå og hygge os og tænke og tage uddannelse og det ene og det andet. Altså, som varmen fra Socialdemokratiet i går pegede på, det betyder altså, at 10% af skolelærer, politifolk og sygeplejersker osv., de er pludselig ikke til stede. Der er ikke sat et tal på. Altså, man kan jo ikke pludselig kæmpe den offentlige sektor for 10% af medarbejderne. Nu har de lige fået overenskomster. Man kan jo ikke hale 10% ud og så sige, det koster ikke noget. Altså. Det er så pragmatikeren, der taler her. Men hvad er tanken med at komme med sådan et forslag her efter din vurdering? Jamen, altså, jeg tror egentlig i virkeligheden, at det falder rigtig godt i medlemmernes smag, at der ikke nødvendigvis er så mange tal. Man kan sige, de kom jo også på et tidspunkt med et finanslovsudspil, tror det var i 2016, som blev gennemhavlet netop, fordi at det havde et hul på 130 milliarder, eller hvor meget det var. Og der kan man sige, at hver gang alternativet bliver kritiseret på den måde, for det kan, hvordan skal det, man det finansieres, det kan ikke betale sig, jamen så vinder de opbakning i virkeligheden. Så de vinder opbakning hver gang, at de bliver set som et modsvar til den måde, som politik bliver lavet på, netop som noget, som er finansieret fra ende til anden, kan man sige. Så jeg tror ikke nødvendigvis ikke, at det er en dårlig ting, rent opbakningsmæssigt, at der ikke er, at det ikke er gennemregnet. Det tror jeg, du har fuldstændig ret i, men den anden side af det er jo, at det er jo enormt svært at møde op til politiske forhandlinger. Mm. Altså hvis Alternativets ordfører, de møder op til forhandlinger med regeringen eller med Socialdemokratiet og de andre partier, og tager det oplæg med, så vil de jo sidde og kigge på det og sige, okay, det er meget spændende, hvad skal vi bruge det til? Og det er også derfor, jeg synes, i virkeligheden er det et problem for Alternativet, da man hørte på, hvad Nicolai Wammen sagde i går, hvad Hønge, Carsten Hønge fra SF sagde, altså hvad de røde partier sagde om udspillet, så var de jo meget, meget, det synes vi er godt, det er spændende, det er interessant, det synes vi, og så kan det jo overhovedet ikke lade sig gøre. Altså i virkeligheden havde det været langt bedre for Alternativet, hvis de havde lagt noget kant til det, fordi det blev jo ligesom modtaget som, nå ja, altså som Helle Thorning-Schmidt, hun i sin tid taler om, vi har alle en indre hippie i os, ikke? Mm. Altså det var hendes kommentar til... Men nu sidder vi og snakker om Alternativet op til det her landsmøde, som altså er i gang nu, og om nogle af de skandaler, der har været i gang, og hvad der også kan komme af kritik nu oven på det her nye forslag, som du vurderer kan være rigtig godt for dem. Du vurderer kan måske i virkeligheden fælde dem igen.
en ting, som de måske også vil sige, er noget af det, de lykkedes med, det her borgerforslag. Jeg tror, vi kan få det op på frem her på skærmen. Det borgerforslag, som de har fået lykkedes med at komme igennem, som gør, at man kan sætte et borgerforslag. Hvis man får nok stemmer, så kan det også gå videre i systemet. Det er vel noget af det, de må sige, er en politisk sejr. Det tror jeg slet ikke, der kan være tvivl om, ikke? Og måske indkapsler den her borgerforslags idé jo i virkeligheden skismet for Alternativet, fordi man kan sige, på den ene side, at der er enormt meget symbolpolitik i at sige, der kan I se, nu lykkes det os faktisk at slå hul i Christiansborgs mure, og nu kan man som almindelige borgere fremsætte et forslag i Folketingssalen. På den anden side kan man så sige, jamen der er virkelig, virkelig ikke særlig mange af de her borgerforslag, der kommer til at blive til noget, når de møder den rent politiske virkelighed. Så her er skismet igen det her med, jamen vil man have rent politisk indflydelse, eller vil man ligesom vække drømmen til live igen ude blandt alternativisterne? Men der lægger de også op til et af deres andre forslag, et folketing, eller altså et tilfældigt personer, der bliver udnævnt til et ting. Det er et af de forslag, de kommer med i dag, som ikke nødvendigvis skal have indflydelse, men som skal have en eller anden form for medbestemmelse. Det borgerforslag her er vel en succes for dem, kan jeg tænke. Ja, det synes jeg. Altså, jeg var også en af dem, der var ret positiv over for det, da det kom frem. Jeg synes, det var spændende. Altså, når man tænker på, hvor mange forsøg, der har været på fornyelse af spørgetid og Folketingets debatformer osv., så synes jeg faktisk, det her er ret spændende. De fleste på Christiansborg synes, det er et forfærdeligt forslag, fordi det ligesom er en måde at brække ind i den normale demokratiske proces. Jeg må sige, det synes jeg er spændende, og det har også afløst, når vi ser på, hvad der er kommet af forslag, så synes jeg ikke, det er ikke til grin. Altså, der er et filter på, ikke? Der er nogle, altså nu Folketinget måtte jo her sidste uge diskutere et forslag om at nedsætte eller fjerne ministerpensionerne. Det synes jeg er et umådeligt dårligt forslag, men altså, lad nu det være. Ja, pludselig så har du altså finansministeren, der må stå på talerstolen og forklare, hvorfor er det egentlig, der udbetales ministerpension til børn af tidligere ministre osv. Altså, de fremtvinger nogle diskussioner, EU-medlemskab, demokratisk, det ene og det andet. Altså, jeg så listen, Information havde en liste over alt, hvad der var kommet af forslag på det område, som folk skal tage over. Og det synes jeg faktisk er en god dagsorden, men det er klart, hvor mange af den type forslag kan de komme igennem med, altså det er jo så spørgsmålet. Og så er der et andet spørgsmål, der melder sig, synes jeg, som er i lyset af den seneste uge i dansk politik, hvor at både Socialdemokratiet har været ude, og Venstre har været ude, og regeringen har været ude med grønne forslag på klima, på miljø. Et parti, der har slået sig op på at være det grønne parti i Danmark. Hvordan kan de være unikke, når det her det ser til at være en kamp, mange melder sig i? Jamen, det er fuldstændig rigtigt, og det er jo så et af problemerne, det er jo alternativet begynder at placere sig et sted, hvor de bliver meget presset, også af politiske grunde, fordi de andre partier går ind og stjæler deres torden, de tager deres dagsorden. Altså, når både Venstre og Socialdemokratiet fremlægger store gennemarbejdede planer, og du ser de andre partier, så er det svært for dem, og der er de jo så nødt til på en eller anden måde at overbyde, og det er så også det, man gør med udspillet i dag. Og nu giver vi ordet videre til Uffe Elbæk, han er klar til at tale på landsmødet i Odense i DOC 5000. Vi lytter med,